Hej folkens, og velkommen til Insurgency. Vi er selvfølgelig The GameBros, eller bare GameBros, som vi formelt er kaldt. Vi skal spille noget, noget Insurgency. Jeg tror, kan ikke join? Okay, jeg vil altså gerne vælge Insurgents. Det er ret sjovt at spille sammen. Det er et meget realistisk spil, skal I vide. Men hvis I kan lide det, så må I da meget gerne give videoen et like. Hvis det er noget, jeg bryder om at se sådan noget lidt mere realistisk. Og efter min mening også noget lidt sjovere, fordi det er sådan, man skal tænke lidt om. Jeg kan godt lide at tænke mig om. Ikke altså. Nej, det er ikke altid lige, du gør det, men det gør det. Men det er derfor, man skal ligesom øve sig, ikke? What the fuck? Det er vigtigt lige at understrege. Det er Johnny Insurgent nu, så vælger jeg. Militant. Skal have en AK-74. Så kører vi sgu med stilen. Cobra, skal vi have HP ammo? Nej, vi skal have en granat, tror jeg. Apply. Aply. Godt, nu bliver jeg så. Så er jeg lige joinet Insurgents, det bliver mega sjovt. Det er sjovt at spille Insurgents, fordi sådan... Sjovt. Det er ISIS versus US. Der må jeg ikke gå hen. Jeg kommer over og supporter jer. chok! Jeg tror, jeg får posttraumatisk stress af at spille det her spil. Tænk, det var så realistisk. Jeg er en gurka! En agurka. Jeg er ikke særlig god til at spille. Det er mere uhyggeligt end det er for kæmpe chok. Jeg tror nu... Ja, jeg døde en fucking teammate. Så skal jeg klare, at jeg ikke skød ham. Fuck dig, mate. Jeg var så god til det på et tidspunkt. Nu er jeg bare sådan crap. Så bare det fandme fjender. Ej, jeg troede, du var venner. Ej, noget lort. Så er jeg inde. Det gik hurtigt. Nå, nu ved vi, hvor der er fjender. Ja, jeg er stadig helt fundet ud af layoutet fra banen, ikke? Jeg tror, jeg fik ham der. Når vi kommer ind her... Nej! What? Han overlevede! Så er der fjender her til venstre. Hvordan kunne han overleve det der? Jeg skyder ham! Du ser bare, der er blod sprøjt op i vejret og sådan noget. Det ligner jo nærmest dit. Jeg skal simpelthen kigge på dig. Nu skal du ikke dø, Jeppe. Jeg kan stadig ikke rigtig finde ud af layoutet af banen. Det var flawless, det der, Jeppe. Jeg tror, du skal stå for alle dine skydespil og sådan noget. På kanalen, så skal jeg stå for sådan Terraria og Minecraft. Lige nu tror jeg faktisk, jeg har mere begejstring for at lave YouTube, end jeg havde sammen med Peter. Ikke helt, fordi i starten var sådan noget, der var man mega nervøs også samtidig. Det var sådan en rigtig, det var en happy feeling. At starte på YouTube. Men jeg kan bare se mere fremtid i det her. Jeg håber, folk føler sig sammen. Tilbage igen. Nej! Undskyld! Du lyder lidt mere som en ape, bro. Der var en fucking fjende lige foran mig. Og der var lige løbet en ven den samme vej. Nu skriver. Okay, hvis du holder øje der, så holder jeg øje der. Ikke løbet, ikke det. Jeg gik også væk. Fik en. Godt. Nej! Jeg kan høre hver gang, vi dør på videoen, fordi der var sådan skrig. Jeg kan stadig rigtig nok. Jeg sad lidt messed up af den her bane. Pis, der kom en. Der kommer en på begge sider, jo. Fanden blev han ikke om det. Ej, vi skal spille den her natbane i den her. Den er rigtig sjov. Som terrorist, for der er sådan et sted, hvor man bare kan række alle de der amerikanere der. Jeg har mere sympati for de her terrorister lige nu i det her spil, end jeg har for... Jeg vil helst spille som dem. Ja. Jeg synes, amerikanerne ligesom... Fuck, det var nice! Gonna make some war. Jeg skød en, der var i gang med at kaste en granat, ikke? Så taber han jo granaten på grund af, han døde, ikke? Springer han bare. Ja. Shit, der kom en granat. Det er også bare sådan et spil, hvor man skyder bare for at holde fjenderne at bage. Ja, for sådan at skræmme dem væk, så skyder man bare. Det er rigtig godt. Oh!
skal jo kigge bag. Det er nok en af mine yndlingsskydespil overhovedet. LOL! Der er en, der har sin telefon. Hej. Jeppe. Nå, det er en bombe. Nu står det bedre. Den ligger ikke på, det er en pis. Jeg har 2 kills. Ja, jeg føler mig glad nu. Men det er lige double kill, det der. Ja, ikke. Det var fucking triple kill. Jeg lavede lige triple kill. Ah, fedt. Det er awesome. Der, man kan ikke se, om man dræber nogen eller ej. Man kan bare se, at de dør. Ja. Nu kan man se, når man får point og den slags. Åh, jeg kan se der bagved der. Asger! Ja? Jeg har sgu da sygt af. Vi går sammen. Ja, vi går sammen. Kom. Det er GameBros jo. Jeg går herinde. GameBros. Ingen grund til at bare løbe alene. Jeg kigger lige herinde og ser, om der kommer noget. Åh, gud, for han var død. Det er i hvert fald nu. Okay, der gik noget hernede. Jeg tror ikke, det var en ven. Jeg synes, jeg så en gå her. Det gjorde du. Åh, der kommer en til. Jeg fik ham. Åh, god, Jeppe. Nej, så kom der en anden i os. Det kom fandme også en anden i. Det her, det var teamwork, så det ville noget. Ja. Squad selection. Skal jeg se, om der er en eller anden? Nej, der er ikke rigtig noget ordentligt. Jeg sniper, men det her, det er sådan set det bedste. Ja, det er rigtigt. Hvor er du henne? Jeg går lige der her. Løber du. Nå, vi vandt. Yes. Oh, retarded quiz, man. Quiz. Jeg overlede cirka en minut hver gang. 3-8, du fik... Du forklarede faktisk utrolig godt, Jeppe. Ja. Ja, 12-5. Det er bare dig. Jeg fik 3-8.